Hej, vi sidder i mørket. Klokken 12 om aftenen. Ja, så siger vi det. Og vi har faktisk lige makeover os. Nå, okay. Og så vil vi bare gerne lave en video, fordi vi kedede os. Det er faktisk ikke så lang tid siden det har været Halloween. Nej. Så derfor vil vi gerne fortælle nogle gyserhistorier. ja. Eller Stephen. Okay, nu skal jeg bare lige tænke mig, hvordan der var engang en pige, som brugte det helt forkerte creme. Ja, okay. Det var så ikke fun. Og derfor fik hun så meget uren hud, at hun fik hudår. Er det ikke noget? Jo, hun fik Jo, hudår. hun fik sådan en hudår. Det var også en hyggelig historie. Håber I så den. Farvel. Hej Og tak for hej. denne gang.